noget sukker. Så nu jeg har været fortaler for, at man skal have sukker og vand. Nej, de er rigtig kolde. Det er rigtig kolde. Satans. Så, jeg kunne godt tænke mig. Ja, ikke? Pas på, at de hopper, når du prikker dem ud. Ja, lige præcis. Kan du se, Gex? Det er sådan, man tager sig af sine følger. Ja. Ja, de der skal spises. Ja. Det er fordi, jeg har været fortaler for på en video i går aftes, at man skal selvfølgelig huske at få lidt sukker. Men man skal også huske at drikke vand. 3, 2, 1. Du nåede det næsten. Hvad er det der? Det er webcam. Ah, den er okay, er den ikke? Det er alt andet, det er bare at smusse til. Nå for helvede, nu kommer alle de andre. Det er vist dem fra Sjælland af. Nej. Jeg sørger for sukker og måske snart drikkelse. Er der nogen, der vil have noget sukker? Kan du se det ikke, X? Sådan gammel. Så man vare på folk, det går. Velkommen til Meetup. De skal nok blive varme, de cykler, hva'? Nå, så begynder vi meetup nummer 3 i år. Hvor vi så skal ud her. Vi laver lige sådan en test, for at se om instruktionerne er fæset ind. Og så skal vi ellers ud og hygge os. Der er 27 grader, og vi har 50 motorcykler. Det bliver en god dag. Slukker I headsettet, drenge, eller hvad? Nogenlunde midt i feltet, hvor vi var. Slukker I headsettet, når I tanker, eller hvad? Ikke. Men synes, der er bare ud og gør klar. Så kommer busmanden ud. Hey, er der ikke nogen, der vil have nogen is? Og så den her is ud til os alle sammen. Kæmpe props. Super lækkert. Tak for det. God stil, det der. Jeg har god reklame for det her busmanden, der. Kan det bare... Ja, I giver bare lukket. Den er bare rundt. Den kan tage sådan en derud til mig. Tak. Fuck, det er fint.
Hvad med kundeservice, der vinder noget? Jeg tror, det var den blå herre, der har fået. Det var lige en god idé, du fik. Det var lige en god idé. Jeg kunne se, at I sendte det. Jeg må hellere lige høre, hvad I har gang. Tak skal du have. Vi siger tak. Hold da kæft. Nå, det var da fint. Ja, I så det her først, ikke? Ja, skal vi ikke... Jeppe, han har kørt. Kom så, Jeppe. Jeppe, vi har kørt. Ja, jeg sætter af jo. Nå. Nu tager jeg ansvar for mit op. Så Jeppe, nej. Ses, Jeppe. Ja, ses. Åh, luft mig lige røvtarmen nu. Det bestyrer så, at det er en gutter foran. Det gør Claus Carsten. Det er Hans. Emil. Som ender, han kører på en bag til min. Er det Emil Petersen, der fører? Ja. Er det fede fedt fra Bonnegøj? Alt det her, det bliver optaget. Nå for helvede, ej. Ej, Jeppe, du kan lade. Ej, det går sådan set meget godt. Den her gang, der har jeg så fået ringet til stedet, hvor vi skal ud og spise. Så de rent faktisk er klar på, at vi kommer. Og ellers så er alt, som det plejer. Sådan da. Nej, hvor er her flot. Det er sådan her, det er at være til midter. Og jeg har taget teten og taget ned i feltet for at se, hvordan det går, når vi er herude at køre. Og hvordan folk er til at sætte af. Så nu laver vi simpelthen en sæt af stikprøve. Så kan man se her, at folk holder en afstand til hinanden, så man kan nå at se forløbet hen over vejen. Og der er flot inde i skoven, og vi har en god temperatur, så jeg kører rundt i mit fishnet og hygger mig. Og har en masse mennesker med nede bagved. Det ser ud som om alt er godt. Solen skinner himlen, det står på ender mere. Begge nøgne, pisken spiller. Min røv, den giver vin. Åh, der er mange rosykler. Da-da-da-da. Du-du-du-du-du. McDonald's. Jeppe, din bøsekan, der kommer lurerne. Ba-ba-ba. Hej, Jeppe! Ba-ba-ba-ba-ba. Hvad er det, bøsekan? Vi skal have det i Tyskland. Jeg skal have kalorikuler. Ja! Det hører sig til. Nej, og se, og der er vand. Ej, det er dejligt. Hvad fader? Det er bare helt. Og så er det overstået, drenge. Nu kan vi bare lykke resten. Jeppe, hvor er du? Hej, Miso. Hej. Nu er jeg kan da bare sundt, når det er. Hej, Jeppe. Jeppe. Ja. Og hvad er det her blik, der er stadig? Det er fordi, der kan man ikke sætte et bælte ned til kompressoren og til den anden? Jeg kunne godt tænke mig på indtuning på den der form af de der gule kyllinger. De der pivdyr. Det er da en meget flot rute, er det ikke? Ja, det er det. Men også mere, at det funker i øjeblikket. Og endnu mere, du er jo med på Intercom nu. Ja. Jamen dejligt. En helt anden oplevelse for mig, det her. Vi skal bare komme til sådan andre. Ellers så skal vi andre bare ikke sætte af. Ellers så skal vi andre bare ikke sætte af. Det er selvfølgelig også mulighed. Du er for grim til mig, og din mor har knippet din far. Det er på den værste. Nå, okay. Så er det et smil. Hey, jeg er bare i orden, det der. Wow, den var hurtigt den anden vej.
Jeg kiggede lige op på bilen og så op. Så skal vi... Nej! Det er macarona, ikke? Wow! Det kunne vi godt lide. Hold. Derop, der skal nok være en, der smider den der, eller hvad? Ja. Det her er den bedste tur på Rotenhjem, det må jeg sige. Pis. Det er Chris, der har planlagt den. Jeg har brugt jorden. Der kommer til at sparke mig i vejen, ikke? Med den fod der. Så er jeg kørt for tæt. Er det ikke det, du plejer at sige? Det er det rene road rash, der lige med, så trækker Stefan en milkshake. Ja, det er fordi. Ud med benet, og så den anden vej. Dem bag, de sikker bare rundt. Så er vi ude igen, så er vi ude igen. Okay, nu, så den vej. Det går helt galt, det der. Alle de der andre mennesker, der får at vide på kørekurset, I skal overhale udenom. Nej, kraft, det er ikke med de psykopater der. Jeg blev sparket i lærgruset med det samme. For satan nu, hop. Hvad? Nej, det er ikke det. Det er godt rutens, eller tempoet her. Jeg tror, Volkan-fyren, han er ved at være... Sådan. Kør dig over, mand! Nu kører jeg bøsser, mand! Til jer, der sidder derude og ser med, så kan jeg ikke, jeg kan ikke anbefale det her. Drengene op foran, de er påvirket af god stemning. Det er en del af oplevelsen. Hvem er det, der hører musik? Er det mig? Nej, det er Stefan, der er smuk. Vi er på cyklen, vi er til Jeppe Fieser. Okay, så kom med kompressoren. Kompressorkurt! Tøkkeboy! Krasserkurt, lød det næsten til mod. Krasserkurt? Nej, krasserkurt. Ja, han er kendt for at køre rundt og lave krasser uden hylde. Nej, hvor er det flot. Nej, hold da op. Hvor fint. Ned og smadret i den dårlige udstilling. 20 km/t. Okay. Ja. Han kommer der. Han blokerer den. Han blokerer den. Hvis han siger det til ham, der kører forbi, så er alle bagved, de ved det. Yes. Ja. Åh, grus for helvede. Der er også nogle gange, hvis man gestikulerer det, hold da kæft, for voldsomt, så er der nogen, der bremser, fordi de ser folk lave det der med benet. Og så bremser de i gruset, i stedet for inden. Ja. Og så bliver det sat med, jælder, jælder, jælder. Så er der en til. Der er en til. Ja. Kom en tænd, mand. Watch out. De har lige ringet til en anden og sagt, fuck it. Altså, jeg ved ikke, jeg kan godt forstå, at de, hvis man bliver vred, så handler man måske knap så smart. Hvad har de forestillet sig, der skulle ske? Jeg ved det ikke. Hvis han får solidt fat i skulderen på en, og den vedkommende hiver i sit styr, så tonser han jo ind i haven, og er det ikke der, hans børn sidder? Nej. Hvis tænker på, hvis han sidder og står på højre side af jer, og hiver i den arm, så hiver han i gashåndtaget, mens du også drejer. Det er noget værre lort. Hallo. Jeg savner dig. Ja, jeg har savnet jer. Helt ensom at køre deroppe uden nogle motorcykler foran, så. Jeg er faktisk rimelig glad for at falde, og Det er en mega fed rute, det her. Nej, det kommer Nordfyns fugens plejepersonale igen. Nå, ja. Du skal tænke på, at dem nede bagved, de ved ikke, du kørte forkert. De kører bare. Siger jeg så, man skal prøve at tænde. Jeg har halvanden klunke, der lider. Jamen, vi har ikke haft chopperkurt med endnu. Det kan jeg ikke se. Min sidespejl, det er din sidespejl. Fedt, der kommer 15 mand forbi, som gasser op, så kommer der ind. Ja, fuck dig. Kæft. Det er skide aktivt, det er. Du skal kraftedeme ikke have godt content her, fuck dig. Og det kraftedeme er det heller ikke hjemme.
Eller også, du gider det ikke holde ind. Er der GoPro bagpå? Kan du heller køre med ham, den idiot? Kan du ikke have GoPro ind for at filme, at I kører forbi? Nå. Så fordi jeg skal filme Gex's skrot opfinger, så kiggede jeg lige væk fra en, der gav mig high five. Kan I huske på den sidste meter-video, hvor jeg var ude og kigge på en vej, hvor der kun var grus? Det undgik vi. Men ikke den her gang. Sign go. Ja, prøv så gør jeg lige det i første 2 sekunder. Nej, Stefan. Nej. Nej. Lad være. Du skal ikke gøre det. Ej, jeg først gør det. Jeg tror, du bliver slået ihjel af mere end bare relæ, hvis du gør det. Jeg lærer det ikke kort. Jamen, du har jo forsikring på, siger. Ja, men jeg kan ikke nøje til værksted i de næste 3 år. Men til sidst så fik det den, når vi kom ud på vejen igen. Lige over for Skovgrillen ude ved Middelfart, hvor vi kan få noget aftensmad og sige pænt tak for i dag. Jeg glæder mig så at se jer på det næste meetup, som bliver den 17. juli på Djursland, hvor vi mødes i Randers og kød på landet. Hop ind på facebook.com/dpay og så kig under begivenheder. Det er allerede lagt op. Vi ses! Ja, vi holder hen under træet. Og kæmpe noget offroad! Ja, det er gangster.
Meetup slut, og det er umiddelbart en kæmpe succes. 140 km rute. Fedt sted at spise, når vi slutter. Alt er godt. Tusind tak, fordi I deltog. Vi glæder os til at se jer næste gang, den 17. juli, hvor vi kører på Djursland. Så skal vi ud på MC Touring Campen og hygge os, når vi slutter dagen af. Kan I have det rigtig, rigtig godt. Og tak til alle dem, som deltog. Det var en super dejlig dag. Kan I have det godt. Vi ses. Mit navn er Jeppe.